det, jeg tror ikke rigtigt. Men jeg optager bare sådan, hvad jeg har jo. Det der Boeing 737 har lagt en god, god økonomi for at købe en meget større sådan et 787 Dreamliner fly. Det var et kæmpe Boeing 777, og der er så også Airbus. Der er så også Airbus, der måske, hvis man skulle have et fly, der var lige sådan bare en lille smule større. En Boeing 737, men ikke så stort som en 787, så Airbus nok flere valgmuligheder. Jeg har kigget så meget nu. Jeg tror, det er et fly, der rækker 7.000 km. Bare sådan et medium fly til de lange ruter. Der rækker 7.000, så kan man altså flyve Dubai, Singapore, Dubai, London og sådan et sted. Selvfølgelig ikke flyve Dubai, New York, eller Dubai, Tokyo og sådan. Den lille der kan flyve Max 7. Den der på 37 Max 7 kan flyve 7.100. Det er jo helt vildt langt, jo. Det er altså fra København til Chicago. København til Delhi i Indien. Uzbekistan. Ja, det er også en kæmpe sø. Som en sandørn, der er så meget ude der. Det er sådan en bil med køber, skal man altså have sådan en stor gummibåd med. Eller en minefabrik eller andet. Så er det simpelthen mit fly der. Det er så vandrensning eller andet. Jeg laver et eller andet kemikalie eller andet halvok. Lithium mining batterier.
Så der er meget godt, bedre godt. Altså, der er ikke noget her. Ingen veje, ingen byer. Så en kanal. En kanal ude af ørken. Den der store sø der. Nej, det er en kanal til den her sø. Så der er en kanal her også. Der er så noget vand. Dæmning, kan man ikke komme videre der. Så vand er altså, vand er en vigtig ressource, så til landbrug og sådan noget. Drikkevand, det er jo meget vand, der skal drikkes. Der er en lille strand her. Så, der er ikke mange, der har været herude. Der er ikke meget mange, der var i land der. Eller her. Det er Microsoft Flight Simulator 2020, skal op og flyve rundt derop til Tjekkistan og det der. Der er de der kanaler mellem de søerne. Det er jo lidt de tekstak er bedre. Det er derfor jeg ikke gider at flyve, hvis de har været flotter. De er ikke så gode, de der satellitfotos. Det var ligesom det her, så vil jeg flyve den anden. Så du skulle lave det som et program også.
med nogle satellittekster i høj opløsning. Hele landbrugsområdet. Altså 1000 marker eller sådan noget. Altså mange marker der. Det er så hus med køkkenhaver. Og 1000 marker. Det er sådan, man får lavet mad jo. Med landbrug, dyrker et eller andet. Putter noget vand på. Sådan der mark kan man altså dyrke meget på. Løg og gulerødder, kartofler og sådan noget. Så kan man sælge. Sælge resten på markedet. Hus med marker. Der er mange marker der. Der er også mange problemer der. Der er mange mænd, de drikker altså rigtig meget. Der er meget alkoholisme og vold. Mænd, der banker deres koner og sådan noget, børn. Voldelige mænd og sådan noget.